Hej så sammen, og velkommen til den her Q&A med mig og Carl. Ja, stop med det der. Okay, og det første spørgsmål er, hvem er bedst i CSGO af mig og Asger? Det er han. Og fordi, at jeg kan finde CSGO, og jeg er bare dårlig til det, og prøv at vente. Okay. Næste spørgsmål. Hvem er den vildeste ninja af mig og Carl? Det er ham der. Ja. Prøv at se her. Det kan I skal ikke fortælle mig det her, det er ikke en ninja. And look at Randy Orton slithering. Watch out! Næste spørgsmål. Hvor meget elsker vi påske fra 1 til 10? 1 til 10? 1. Fuck, det er dårligt. Jeg skal sige 1. Jeg skal bare spørge 1, for jeg bliver god ved med ham. Dårlig tid. Dårlig, hvad det hedder? Reaktion. Højtid. Ja, det er ikke. Højtid. Okay. Næste spørgsmål. Jeg har lige sagt det. Hvorfor startede vi vores YouTube-kanal? Tak, det synes jeg, du skal fortælle. Okay, det skete. Det startede med, vi gør noget for sent, ikke? Og så, det gjorde det ikke mere. Det startede faktisk meget med, vi kom hjem fra skole. Jeg var smager, meget Martin og Asger. Og så kendte vi os. Og hvad så vi kender, så kender vi YouTube, hvor vi kan lave en YouTube-kanal. Det gjorde vi så, og så lavede vi alt muligt lort op, og jeg kommer stemme lort op, så den her video her. Og det blev meget, meget værre. Hvad er det? Du har fået en gæld ud her. Det er noget sted, som gæld. Jeg får det på. Det er lidt som gæld, at sige. Næste spørgsmål. Okay, hvem er du? Vi skal prøve at gætte, hvem... Ja, jeg skal prøve at gætte, hvem Askers bedste ven er fra klassen. Og Asker skal prøve at gætte, hvem min bedste ven er fra klassen. Og jeg gætter på, at Askers bedste ven fra klassen, det er ingen drengene. Er det godt? Er det igen? Min bedste ven, det er Carl. Yeah. Og nu skal du prøve at gætte, hvem min bedste ven er. Og Carls bedste ven, det er mig. Det er faktisk rigtig godt, gætter. Okay. Hvem er vores crush? Mit crush, det er min mor. Gå i bad. Jeg har lige gået. Jo, altså der kommer et spørgsmål fra Asger. Det er, hvornår kommer der nye sanger? Det tænker jeg godt, Asger svarer på. Nej, du siger ikke det, som du siger til mig. Hvad? Du siger, hvornår den rigtig kommer op. Okay. Den nye sang kommer op. Nu siger jeg det, der skal ud. Om 5 år. Ja, men det er ikke det. Kan man nok komme op? Det ved jeg ikke. Jeg kan lade dispe på det. Hvad har du planlagt? I stedet i næste uge. Så det kan være mandag til søndag. Ja. Hvis du gør det. Og hvis du gør det, kan være mandag. Ja, tak fordi I så med. Vi ses en anden gang. Helt sikkert. Det er dårligt.